Når jeg designer for FDB-møbler, så er vi på forhånd enige om, at komfort det er ikke noget, vi behøver at tale så meget om. Det er ligesom et udgangspunkt, en præmis. Men der må gerne være sådan nogle små indbyggede hemmeligheder, kan man næsten sige, som man opdager og bliver dus med og forhåbentlig rigtig glad for, når man har fået møblet hjem til sig. Altså, hvad end vi tænker eller taler om sammen eller 7-9-13, så er det jo møbler, der er designet ud fra at skulle kunne tilfredsstille den enkelte brugers helt personlige behov. Jeg har også ønsket at arbejde med noget, man måske kunne kalde en moderne folkelighed, som jeg også mener rent historisk FDB har været super dygtige til at tage vare på. Og det handler om, at der er altid plads til en til. Og det handler om noget lethed, noget transparens og noget flytbarhed. Vi går ud fra, at vores kunde har lyst til at tappe ind i hele bæredygtigheds- og vedligeholdelsesdelen. For vedligehold og bæredygtighed, det er to sider af samme sag.